Hey, folkens! Hvad så der ellers med den der? Bum, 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 bum. Det er tid til Crash Bandicoot 3, del nummer 4. Så er det ved med at hoppe over en cutscene med... Hvad fanden var det nu, der var dernede igen? Dingo? Et eller andet? Fisk, jeg har aldrig nævnt noget. Nå, vi spiller i hvert fald bare videre. I dette dejlige, helt igennem fantastiske spil. Det er måske sådan lidt ved de ting, som der er på den nævne. Hvis jeg lægger mærke til, at der er nogle af afsnittene, der lyder jeg ens, eller et eller andet, så... jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal fortælle det, men anyway... det jeg prøver at sige, det er, at afsnittene, der optager typisk ikke kun et afsnit for sig selv. Jeg plejer typisk her nu at optage et par stykker samlet. Og så sætter jeg det sammen sådan senere hen og udgiver det på YouTube. Men sådan selve dagen, hvor jeg optager, der optager sådan flere afsnit. Så det betyder, at de første tre afsnit, der kan jeg godt afsløre, at det var nogen, som var, der sad og spillede i en run. Hvorimod, at det afsnit her, det er som da jeg optager på et andet tidspunkt. Så det var ret smart. Så ja, hej folkens. Går det godt? Jeg ved det ikke. Jeg har endnu ikke fundet en talepartner at sidde og snakke sammen med. Det er ikke gået så godt, for at være helt ærlig. Jeg mente, der var, at jeg skulle sidde og hygge snakke med min storebror omkring nostalgiske tanker osv. Men han valgte at være en bitch. Og smutte bogstaveligt talt lige præcis, at der var, at skulle tage optag, og der var, vi havde aftalt, der var, vi skulle snakke sammen. Så det er et pis, ikke? Men det kan man ikke gøre så meget ved, naturligvis. Det kan man ikke gøre så meget ved. Hej. Nu er vi stuck med mig igen. Og ævskatte. Kan vi hoppe om på ham? Eller hvis jeg kan finde ud af at ramme og gemme samtidig. Jo, jeg har også fået min... jeg har også fået min kop kaffe. Så det betyder, at jeg rent faktisk har formået at gøre noget siden sidst. Kan jeg bælleflop på ham? Ja, au. Næstig. Åh, gud. Lasse, du er en dyrblær! Ja. Okay. Jeg måske sige, denne gang er der bare selv om det, men... Fuck. Nå. Noget at snakke om. Jeg ser kraftedme mega meget frem til SVS-kunden. Problemet er sådan et... Nej, ved du hvad, jeg er sgu rimelig sikker på, at den her video her, den kommer ud før SVS-kunden. Glæder jeg til SVS-kunden? Skal I faktisk med til SVS-kunden? Et eller andet SVS-kunden. Er det ikke dejligt? Jo, det er. Hvad? Hvorfor kunne jeg klare... What the fuck? Okay, sådan noget pixel op, det fatter jeg ikke. I må rigtig, rigtig gerne kommentere dernede i kommentarfeltet eller andet, om det er, at I skal med til SVS-kunden, eller om det er, at I har været til SVS-kunden. Fordi hvis det er, at jeg udgiver det her på et forkert tidspunkt, så er det selvfølgelig lidt svært for jer at skrive, om det er, at I kommer eller ej, hvis det er blevet afholdt. Ja. Det er da dårlig mening. Jeg synes, du kan gemme noget mere, sådan så det er, at jeg bruger alle tiden op. Men ja, vi kan da godt snakke omkring, hvordan det er, det går for tiden. Det går mildest talt faktisk super mega awesome, fordi jeg sidder og spiller Crash Bandicoot. Men også, der er sådan en lille ting, der har lagt mærke til, det er, at det siger Crash Bandicoot. Hvor det er cute, eller hvis jeg nærmest skal trække, der fucking noget. Anyway, men det går i hvert fald fucking fantastisk. Alting, det flasker sig bare, som det er, det skal gøre. Alting er dejligt, alting er fabulous. Eller andet, I don't know. Så ja, lortet er dejligt. Og jeg kan ikke kramme de der fucking katter! Okay, så bare skubber mig tilbage. I don't even fucking care. Hvad? What? Fattet mig. Ja, det der med, at jeg er god til Crash Bandicoot, ikke? Sådan der. Perfekt. Men ja, det går fantastisk. Jeg er sådan lidt gået efter, at der var et, jeg var her et snakemne, så nu jeg kunne sidde og fable lidt omkring. Men det er selvfølgelig lidt svært at tage et snakemne, som der hedder, at der, det går fantastisk, når at det er ting og sager, som der ikke må udtale mig omkring for trolighedspligt. Så det var et fucking godt snakemne. Hey, prøv at se! Vi blev færdige med level, så prøv lige at skifte snakemne, eller andet. Jeg tager lige en tår af min kaffe. Undskyld, du skulle lige bede om tilladelse om først. Desværre ingen pædofildans! Fordi... Det var jeg ikke fik alle fucking... kasser. Åh, min iron! Yes!
Jeg ved ikke, om det er, jeg fortalte det i første afsnit, men seriøst, de her baner her, hvor at der, du skal fucking ride på den der lille frække tiermister. Jeg elsker det, det er så sjovt. Det er virkelig... Det er virkelig nogle af de bedste fucking levels her. Nej! Jeg fejlede. Nå, lad os, du må altså huske at gemme noget mere. Nem om det. Lad os gemme noget mere, så der er, at du ikke spiller dit elskede publikums tid. Nå. Ja, var det ikke også... Jo, det var sidste gang, der var der glitches og så videre. GEM! Der var det de der... Der var de der glitches der, sådan, så den der kasse, den kunne jeg næsten ikke få fat i. Det var forfærdeligt. Sige det vildt. Oing! Nej! Der misser jeg nogen. Og vent, der var... Skulle lige vende igennem. Jeg er en dum tiermis, eller andet. Dum tiermis, hva? Huh? I don't even know. Lige nu, der fabler jeg bare. TBH. Og gemmekass. Yes, sådan der. Fortsat. Shit. Jeg ved, helt normal standard dag her i Asien, eller hvor fuck der er det her, det så befinder sig. Rundt på min tiermis. Power. Og jeg ved godt, at der er, at det er sådan... Ikke rigtig drager, men... Hvordan kan de så lave... De der lue! Fucking pig! Nej, jeg skulle ikke! Ja, jeg skulle lige tilbage. Flot, Lasse! Det er den værste episode nogensinde. Nogensinde. Undskyld. Tror jeg bare, det... Det skal bare være navnet på dagens afsnit. Det værste afsnit nogensinde. Virkelig. Bare verdens værste afsnit nogensinde. Pisseringe. Noget. NEJ! Jeg er fucking dårlig lige nu! Hvad sker der? Hey, jeg har en tal 42 liv, der faktisk rimelig godt på. Nå. Musikken den er meget dejlig, er den ikke? Jo. Snakker med skift. Fik jeg alle kasser der? Jeg håber det. Det formoder jeg. Jeg formoder, at min tiermis huskede at tage alle kasser. Hvorfor er jeg så ringen? Okay, nu gemmer jeg lige. God fucking dammit. MLG Pro lige der. Hvad? Hvor kan jeg ikke hoppe oven på hans hoved? I don't even know. Stadigvæk bullshit på det der. Bullshit. Så løber vi bare til. Kom så, Tibis. Woo! Hvad? Nej, du skal... Fucking pig! Jeg har misset. Jeg har misset... En kasse. Det er kraft om ringen. Gud for at ringe. Godt, at der er det her afsnit her næsten over. Vi får ikke engang nogen pædofildans. Eller det vil vi normalvis ikke, fordi det, vi spiller alligevel som Kokum. Dingo Dial! Det var det, der var en hed. Fucking Dingo Dial, mod. Fuck it. Så se, om det er, jeg overhovedet kunne huske den her boss battle her. Hvis jeg ikke kan mærke det, så er jeg langt fra forberedt på den her fucking film her. Så... Ja. Yeah. Og fantastisk. Gonna make toast! Nå ja, ej, I know. Nu skyder han de der, hans klatter efter mig. Det lød pervers. Det var også meningen. Jeg skyder den en gang til, sådan der. Så er det åbent. Åh shit, så skal jeg ud. Og så... Pissefedt. Genial gameplay lige der. Og den ting, som jeg ikke får snakket omkring. Musikken i det her fucking spil. Fucking... Øj, det er så godt. Det er jo helt ufatteligt, altså. Musikken er jo så fed, men det... Det er sådan en generel ting, som der går igen ved Crash Bandicoot-spil. Det er, at de... Musikken...
flawless, virkelig. Gud fra sådan er det med rigtig, rigtig mange gamle videospil. Altså, eksempelvis, hvis der vi går over og kigger på Nintendo, så skal vi kigge på fucking Super Mario. Hvem kender ikke, eller hvem ved ikke, at der er det Super Mario, hvis det er, at man hører... Om det er, man så ung, eller om det er, man er gammel, eller hvad fuck der man er. Man ved, det er Super Mario, når man hører det. You thrashed me, mate. No worries. Hvad fanden? Double jump! To jump twice as high. Press X button to jump. And then press X button again, at the top of the jump. Press triangle button to continue. Boom. Double hop. Pedofil dans. Pingvin, der boller Dingo Dial. Fucking fedt. Rule 44. Lige der. Fuck, jeg elsker det. Nu tager jeg en tår af min kaffe. Fedt. Og så bliver vi også færdige med dagens afsnit. Vi klarede nummer 9, 10 og Dingo Dial og har formået at få ingen fucking sølvdiamanter. Men derimod, der fik vi stadigvæk vores pedofil dans tanke, hvad der var vi nakket Dingo Dial. Så det betyder, at nu skal vi i gang med den her nye her, hvor at det er ham er tidsfyren, der at vi skal tage et kæmpe imod hans baner. Selvfølgelig kan jeg ikke huske, hvad det er. Han hedder Heller, men hvad fanden, det kan vi kigge på til den gang. I må rette gerne like den her film her, hvis I godt kunne lide den. I må selvfølgelig også rette gerne dislike den, så længe bare fortæl mig, hvorfor det er I disliker. Jeg kan rette godt bruge konstruktiv kritik. I må selvfølgelig også rette gerne favorite, det viser, at jeg kan lide min video, plus at den deler den, hvilket er så fedt. Og selvfølgelig, subscribe til min YouTube channel for at følge med i mit lækkert, godt dansk gameplay, der jeg producerer her på kanalen. Og i specielt Crash Bandicoot 3. Det er dejligt. Nå. Men med det sagt, så er der ikke så meget mere at sige. Så, pøj, folkens.